Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. En del af FCN All-Stars er du kommet med på, på det her hold. Fortæl lidt om, hvad det betyder for dig at komme med blandt så mange legender, kan vi godt sige, der er på holdet. Ja, det er klart, det betyder utrolig meget. Jeg er meget stolt. En stolt mand, der får det at vide, må jeg sige. Blandt så dygtige spillere, som har spillet her. Nu klubben er ung og alligevel har leveret så dygtige spillere, og man kan være blandt af dem på All-Star-holdet. Det er jeg meget stolt over. Hvad med den tid, du havde i FC Nordsjælland? Prøv at fortælle lidt om, hvad den har gjort for dig som menneske og som fodboldspiller. Jamen, tiden her i Nordsjælland har jo formet mig på mange måder. Både personligt og som fodboldspiller. Jeg har været med i næsten 6 år her. Og både i starten var det to halvtunge tider, vi lå nede og kæmpede om at blive op. Og langsomt men sikkert, skridt for skridt, har klubben bygget sig op til at være en af de bedste i landet, og været en del af det. Det er noget, der sætter sig. Og så på personlig plan har jeg jo, altså mine børn er jo blevet født, mens jeg har spillet her. De er vokset op her, som jeg sagde til tidligere også, de har givet Timber high five her. Så det er klart, at den ligger i min DNA, klubben, og det vil den gøre, det vil den gøre altid. Jeg ved også, at du har lavet et halvstort pustestykke for rent faktisk at kunne finde ud af at være her i dag. Fortæl lidt om, det var ikke helt lige før det ikke lykkedes. Ja, der sker det, at jeg får en sms fra Nørk her, at jeg er kommet på det hold der. Om jeg ikke har set mailen, så tænker jeg, hvad er det for en mail? Så er den sendt til den gamle mailadresse, som jeg havde, da jeg spillede heroppe. Så går jeg ind og kigger, og så kommer sådan et All-Star-hold der. Og så er det klart, så er der et puslespil, der skal gå op, og der skal trylles lidt, fordi jeg spiller jo i en anden klub, og vi har jo også nogle træningstider. Men min nye klub gav mig fri en dag ud over den normale fridag, og så var det varmt at få et fly så hurtigt som muligt at komme over, for det ville jeg da ikke miste her. Hvis vi kigger sådan på det, du har set FC Nordsjælland udvikle sig som hold og også som klub, altså det var også nogle store skridt, der blev taget der. Hvad kan du sige der? Altså, det kan jo ses i, at i og med, at der er titler. Altså, det er jo det, man måler det i. Men ja, jeg vil sige, det er på alle plan, som jeg har oplevet det her. Det er på kontorerne, det bliver større og større bedst for år til år. Og det er ikke mindst spilkonceptet, at man valgte en julemand efter en Vihorst, var jo efter min mening en genial træk. Altså, det var lige, han havde lige det næste, der skulle til, og Vigo var sgu videre. Så for mig er det hånd i hånd med at vælge de rigtige, tage de rigtige beslutninger på de rigtige tidspunkter, og det har de så bare gjort meget hurtigt her, så det er gået utroligt stærkt. Det er sådan, som jeg ser det, og sådan, som jeg følte det.